Hej, 7. klasse. Vi arbejder videre med funktioner og sammenhænge, og vi er kommet til noget med valuta og valutakurs. Valuta er et navn for landets møntfod. Når vi nu skal til Tyskland og handle, eller en tur til England, så skal vi have vekslet penge, og det er til en eller anden kurs. Det kunne være en tur til London, og det kunne være, jeg kunne tænke mig at komme op i London Eye. Det kan jeg lige købe en billet til her. Det koster 28 pund. Og hvor mange penge er det så i danske kroner? I kender garanteret en af de her mange omregnere. Så er det bare at taste ind. 28 pund her. Omregnet til danske kroner. 263 kroner. Men hvad er det, der ligger bag det her? Hvordan er det, man kan regne det her om? Her der kan I se forskellige valutakurser. I kan se, at punden koster 940. Og hvad betyder det, at kursen er 940? Det betyder, at hvis jeg skal købe 100 pund, så skal jeg af med 940 danske kroner. Hvis jeg skal købe 1 pund, så koster den altså 9,4 danske kroner. Så kursen er det samme som prisen. Så hvis jeg skal købe 100 pund, så er det 940 danske kroner. Det er altid 100 af den fremmede valuta. Så 100 dollars her koster altså 643 danske kroner. I skal arbejde herovre på side 106. I skal selvfølgelig læse tekstboksen heroppe. Hernede i opgave 35, når I skal på nettet, så kan I bare bruge valutakurser.dk. Når I skal herover, så skal vi have en formel for, hvor vi regner de her forskellige beløb ud. De her 1000 dollars, som Jonas skal bruge her, så går vi op og kigger på kursen. Og I kan se, at kursen er forskellig. Her i 2000 og 2013, der har kursen været på 577. Og her i 2015, der er den på 650. Og I kan da lige tjekke med, hvad var kursen herovre. Der var den 643. Så kursen, den ændrer sig altså hele tiden. Så her der er det 2013. Vi skal finde ud af, hvad har det kostet at købe de her 1000 dollars. Altså hvad det koster at få vekslet. Så han har 1000 dollars. Så vi tager og vores kurs her. Og det er for 100 dollars. Så vi tager de 577 og dividerer med 100. Så får vi prisen på 1 dollars. Og så ganger vi med 1000. Det kan vi gøre i WordMath. Vi gør det i Excel. Jeg vil foreslå, at vi lige prøver WordMath af til den her opgave. Så vi tager de 577,73. 577,73. Og så skulle vi dividere med 100, fordi det var per 100, og så skal vi gange med 1000. Og vi husker at trykke Alt M for at starte vores matematikboks, og Alt B for beregne. Og den skal vi ikke på. Nej. Sådan. Det var prisen for de 1000 dollars. Alle de her opgaver, de skal beregnes enten i Excel eller i WordMath. Det kunne være meget hurtigt lige at bare taste dem ind i valutakurser, men det skal vi ikke dengang. Vi skal regne dem ud alt sammen. Når I nu har lavet her opgave 35-36, så er der noget, der kan tegnes ind i en graf. Det gør vi selvfølgelig i GeoGebra. I kunne også lave en tabel og lave en graf i Excel. Når I er færdige her, fortsætter det selvfølgelig bare 38-39. God arbejdsløst.